fisker ind i kano ved en stykke tøj. Med Fidel Castro delte jeg en kande kakao. Og så var jeg halfback på samme tid, så det holdt. Men en lørdag aften i Istanbul med kage og fyldet pen, der hører jeg en stemme foran og ned, der siger, ved du hvad du skal hen? Så gjorde jeg som Columbo, jeg startede da jeg var 18. Og han var også kendt som en rigtig eventyr. Jeg jød en jumbo, satte den ned på Manhattan. Jeg havde betalt det skive lufthavnske by. Wow! Men til det huset de byggede her, jeg tror sgu den må stå på tæer. Der er 12.900 trapper op, og på toppen er der dejligt vand. Og du kan få bøn, Coca-Cola, hvad kan du ønske dig morgen? Og hvis du er taget på pistola, det giver de pæneste sår. Sin tide, så begynder drengen at blive gravid. Og bliver du der to, så render du ind i stive. Og bliver du der forever, så forstår du ikke en skid med. Men der er så dejligt på prægen, hvor bøfferne græsser i flæng. Og der er 30 kanaler på flimmeren, jeg ser det hele fra